Boller Slot er det eneste bevarede vandborg fra 1500-tallet på Horsens egen. Det er ikke alt, man ved om slottets oprindelse. Bag den brede voldgrav ligger Boller Slots hovedbygning godt beskyttet. Slottet nævnes første gang i 1350, men det firefløjede slot blev bygget under ægteparret Holger Ottesen Rosenkrantz og Karen Gyldenstierne i perioden 1537-1588. Dengang så det endnu mere eventyrligt ud med to runde og et ottekantet trappetårn med kegleformede tage. De blev senere revet ned, og i 1769 fik Boller Slot nogenlunde det udseende, det har i dag. I 1930 solgte grevinde Agnes Bernstorff Gyldensten slottet til den danske stat. Herefter var det rekreationshjem, drevet af de danske sygekasser, og i 1965 købte Horsens Kommune hovedbygningen og drev plejehjem frem til 2012, hvor det ikke længere levede op til moderne standarder. I 2015 købte Peter Vognsen Nørgaard Slottet, og efter en total renovering og modernisering er Boller Slot nu opdelt i separate lejligheder til udlejning. Bag grå mure og høje havelåg er man velkommen til at se den smukke slotshave, som passes og plejes af en gruppe frivillige fra Horsens Havebotanisk Forening. De nusser om en fin gammel rosenhave, en japansk have og en lille sø med dovne skildpadder. Desuden er der en krydderurtehave med klosterurter og lægeplanter. Bollereen, som også kendes som Vikingeen eller Christian den 4.'s eg, er Jyllands ældste egetræ og vurderes til at være omkring 1.000 år. Egetræet, som er en stilk eg, står i parken ved Boller Slot ved Horsens Fjords sydkyst. Træet er nu i stærkt forfald. Det kan ses ved at sammenligne gamle stik og fotografier, men det har også kunnet ses direkte i løbet af de seneste 15 år. Blandt de mest markante ejere var Holger Rosenkrantz. Han var en af de mest markante adelsmænd i første halvdelen af 1500-tallet, hvor han bestred en lang række diplomatiske, administrative og militære poster. Han overtog administrationen af Boller i 1537, hvor han blev udnævnt som værge for sine yngre søskende. Rosenkrantz udkøbte over en årrække sine brødre og svogere, der også havde andel i Boller, og blev i 1551 enejer af godset. Han udvidede og samlede godsets fæstegods omkring hovedgården. Flere landsbyer blev således nedlagt i bestræbelse på at etablere et tidsvarende storgods, der kunne udnytte fæstebøndernes hoveri bedst muligt. En anden meget berømt beboer var Kirsten Munk. Efter bruddet med kong Christian den 4. blev Kirsten Munk forvist til Boller i 1630, og hun tilbragte resten af sit liv på gården. Som sin mor var Kirsten Munk en dygtig administrator og udvidede godsets jord til lægerne betragteligt. Ligesom hun oprettede et såkaldt hospital i den nærliggende landsby Ut. I sin tid var Boller et lille samfund med herskab og tjenestefolk, avlsgård og fæstebønder, samt sognekirken i Ut. Der var møller, fabrik, skove og savværker.
I en periode har Bold og Slot været opholdssted for afvænnede narkomaner. Historiker Annette Hoff har lavet et stort bogværk på 544 sider. Det hedder Bold og Slot i 650 år. En godshistorie af mennesker, magt og muld ved Horsens Fjord. En bog, som bestemt er interessant at læse og kan varmt anbefales.